500 kroner til nye arme. Det må kunne lade sig gøre. Transplantation. Billigt. Dickbirds discount-operationer led af Dickbird. Brækket arm, 1099. Kolera, 1099. Hakket i en masse småstumper, 1099. Yes, der var jeg godt nok heldig. Penis i panden, kun 1099. Og så er den inklusiv rejsning. Jeg kom bare ind med lidt ondt i albuen. Nu indklager, 1099. Navnet er Dickbird. Kom indenfor. Kom så op på humørhesten. Nu skal vi ind og have arme på. Første sæson af Pandaerne på DVD fra 31. oktober.